Jamen, nå for helvede. Hvad kan jeg så hjælpe dig med, din lille lort? Jeg vil have en hamburger. Hallo? Jamen, for helvede, tal til mig, ikke en mikrofon, din lille lort. Nå, men hvad var det så, jeg kunne hjælpe med? Altså, jeg er ikke særlig populær blandt pigerne. Det tror jeg sgu godt, vi godt kan fikse. I'm sexy and I know it. Oh, buddy. This is exactly what I need to sweetheart. Give me some of that wet. Jeg har fået pik i numsen. La. Okay, en anden sluk så for det forbandede lort. Ej, jeg mener sluk det så for helvede. Jeg bliver en tur for det shit. Shit! Shit! Gary Carlin! For sat. Fuck dig! Stop! Sig hej til satan for mig, lille møgkælling. Hey, kan I se den der? Ja. Så, lad være, du skyde igen. Det man kalder et pilapys. Det må du ikke. Ja, men hvorfor ikke? Jo, Den er farlig. Ja, det ved jeg sgu godt. Men Brugt med pandekage. Tær det med flødeskum. Ja, undskyld, det... Ja. Nogle gange bliver jeg bare så sulten. Ja, det er okay. Jeg skal bare have min... Nachos. Mm. Ja, Så, jeg tager den her. så gør det.